Jeg er kommet til Akihabara, som er Tokyos electronic town. Det er simpelthen en helt stor bydel, hvor man kun forhandler teknologi, så alle butikker, alle gader, det er kun teknologi, man ser. Der er nogle store centre, som det, jeg står i nu, men der er også en masse små gadehandlere. Og en af de ting, som jeg kiggede på her, det er faktisk et helt område, der kun handler om skønhedsprodukter, som er teknologidrevet på den ene eller den anden måde. Og dem vil jeg gerne lige vise et par stykker af. Og først der har vi selvfølgelig det her, vi kender, den helt klassiske elektriske tandbørste. Men der er mere. Vi går over og bliver mere eksotiske her med nogle rensemaskiner, som piler huden. Der er barbermaskiner af alle mulige størrelser og farver og funktioner. Vi har også noget til neglene. Selvfølgelig alt sammen batteridrevet. Noget til at rense negle og gøre dem rigtig lækre. Og så er der noget til næsen her. Og det er sådan en lille dims, der kan faktisk både rense næsen på indersiden og på ydersiden. Og det er jo rigtig praktisk, hvis man har en meget beskidt næse. Der er noget til at trimme øjenbrynene med. Og så er der selvfølgelig også noget til at bukke øjenvipperne med. Den her, det er sådan en øjenvippebukker. Det er noget, som Panasonic har lavet. Og den er faktisk batteridrevet også, så man trykker her, så er den on. Og så er der sådan en lille gummilist her, som hjælper med og bukke øjenvipperne. Lidt større end den, jeg har derhjemme, men den ser utrolig effektiv ud. Selvfølgelig made in Japan. Og der er mere. Der er store dampmaskiner til rensning af huden, hvor man kan så putte sådan noget frugtessens eller urteessens her i. Og der er mere til trimning og til rens af hæl og fod her. Og mere damp og mere eksfoliering af hud. Så det her med, at teknologibranchen og skønhedsbranchen begynder at glide sammen, det er jo noget, der sker rigtig meget, åbenbart her i Japan. Men vi har jo set det sådan lidt i det stille begyndt derhjemme. Lancome kom for halvandet, to år siden med en mascara, som havde en indbygget motor. Så mascara ligesom lavede de bevægelser, som make-up-artisten normalt vil lave. Så der kommer til at blive rigtig mange flere af de her ting, tror jeg. Jeg tror, det er noget, vi skal holde lidt øje med. Og det er ligesom noget, der legitimerer, at de her produkter, de kan noget mere, og de er funktionelle, og vi kan få noget ud af dem. Og jeg tror, det er det, der gør, at man tænder lidt på dem. Så lad os prøve at se, om der ikke kommer nogle flere skønhedsprodukter med batterier i.